har boet her på min dejlige Bykildevej i snart 50 år. Og jeg elsker den vej. Her er så meget liv og så meget hygge. Det er simpelthen det bedste sted at bo i hele hele verden. I hvert fald i det. Og der boede mine forældre i sin tid. Så det var 4 generationer i samme hus, og det var ikke usædvanligt. Så det har været dejlige tider, og man har været meget hygge sammen. Så står vi foran rhododendronbuskene. Det er så flot, når de springer ud om foråret. Så jeg kan selv gå hen i mit vindue og bare stå og nyde udsigten. Og så er der et kunstgalleri. Og det er da dejligt, når kælder kan bruges til noget andet end bare opbevaring. Så er vi kommet hen til det sidste, vi skal se. Og det er ikke en bænk, det er bænken. Den er meget flot. Og så er det et godt sted, hvis man skal møde nogen og sige, vi mødes ved bænken på Bykildevej.